og pigerne svimmer hvor. Knalle, Kalle har hente hår, han kilder, og pigerne svimmer hvor. Han har skæve ben og forlorene tænder og brænder sit lys i begge ender. Han nyder cigaren til sidste gnist, men han nyder kvinderne først og sidst. Knalle, Kalle har hente hår, han kilder, pigerne svimmer hvor. Knalle, Kalle har hente hår, han kilder, pigerne svimmer hvor. Han er altid flad og har tomme lommer, men øleskummer hvor end han kommer på damer, der sætter han mig en pris, og de kalder ham deres kælegris. Knalle, Kalle har hente hår, han kilder pigerne svimmer hvor. Knalle, Kalle har hente hår, han kilder pigerne svimmer hvor. Der er pæne piger, som skærer grimasser, når Kalle river en sofa-dasser. Men når de har fået chemissen af, vil de gerne prøve, hvad Kalle kan. Knalle, Kalle har hente hår, han kilder pigerne svimmer hvor. Knalle, Kalle har hente hår, han kilder pigerne svimmer hvor. Hvis du tror, at Kalle har knald i låget og synes, han griner en smule fjod, så er han nok ikke så blød endda, for han ved sgu godt, hvad han griner af. Knalle, Kalle har hente hår, han kilder pigerne svimmer hvor. Knalle, Kalle har hente hår, han kilder pigerne svimmer hvor. I sin lomme har han et tryllespejl, og i det har Kalle slet ingen fejl. Han er skøn som en prins i et eventyr, men i virkeligheden en grimmer fyr. Knalle, Kalle har hente hår, han kilder pigerne svimmer hvor. Knalle, Kalle har hente hår, han kilder pigerne svimmer hvor. Knalle, Kalle har hente hår, han kilder pigerne svimmer hvor. Velkommen til Kalles coronakoncert. Er det nummer 8? Spørgsmålstegn. I svarer. Den glade gøjler Kalle mand, han rejser jorden rundt. Han slår ind i hver en by, for det skulle være så. Står som en flodhest. Kalle er rar, Kalle er klar, Kalle ha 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 ha, Kalle er rig, Kalle er rar, den glade gøjler. Kalle er ro, Kalle er på Danmark, kom op og stå, så der op og stå! Op og stå for helvede! Igen, sind jer igen, sind jer! Hænder i vejret! Og klap, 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 klap! Hejsa! Nu er jeg blevet klar, jeg siger hejsa! Jeg er trommernes svar på Madonna! Og jeg håber, I er klar til at hit! Hejsa, velkommen. Vi kører stadigvæk. Er det ikke vildt? Jeg tror, det er det 8. show. Jeg har fortrængt det, eller glemt det, eller et eller andet. Og vi kører endnu, og det er kun på grund af jer, og jeres mange, mange donationer på MobilePay. Det er kun derfor, vi kører endnu. Og også en smule på grund af mig selv. At hvad fanden skulle jeg ellers lave, egentlig? Kan jeg ikke andet end at gøjle og spille trommer, så hvad fanden skulle jeg ellers lave? Den første, faktisk undskyld, den tredje sang, det er faktisk en sang, som går ud til Peter Nedergaard i Aarhus, og han har skrevet en masse gange, og han troede, at jeg spillede Sabbat med at arbejde, at den var til ham. Men det var flere, der havde ønsket det på samme tid. Så jeg kom kun til at nævne den andens navn. Og det må du undskylde, Peter.
undskyld. Mig og Peter, vi kunne faktisk way back. Vi mødte hinanden på, også på en Skanderborg Festival, hvor jeg sad og spillede samtidig med Bryan Adams. Jeg spillede sådan lidt over til siden, Bryan Adams stod på selve scenen, kan man sige. Og Peter var sådan en anden form for security-agtig fyr. Og der var der faktisk en kvinde, der kom hen til Peter og spurgte, om han ikke kunne få mig til at stoppe, så de kunne høre Bryan Adams 100%. Telefonen ringer, skal vi allerede tage den? Lad os gøre det. Hejsa! Velkommen til Kalles store corona-show-koncert. Tak. Hvad hedder du? Jeg hedder Søren. Hej Søren! Velkommen til showet. Tak. Hvordan går det? Det går ganske fint. Fedt, mand. Jeg kan lige nyse lidt, men... Ja, men vi er jo langt væk fra hinanden, og bare du nyser dig selv ind i armhulen, det er vist det bedste, har jeg hørt. Så ja, det er det dejligste. Ja, og så forsvinder den der svedeluk lidt, og du får ligesom luftet lidt igennem og sådan noget. Søren, hvor ringer du fra? Jeg ringer fra Silkeborg. Du kræfter mig også fra Silkeborg, vi vil simpelthen få sådan jeg er faktisk på arbejde lige pt, der er lige en kunde, så jeg bliver nødt til at løbe igen, men jeg vil bare lige sige, at du skal huske at spille noget jubilæum i aften, fordi nu der kan være der, så... Nå, du ser slet ikke showet. Nej, desværre, jeg skulle på arbejde. Hvor er du på arbejde henne? Hurtigt, hvor er du på arbejde henne? På en tankstation. Tankstation? Coronatanken? Ja, vi ses. Ej, det er godt. Du kræfter mig Søren for coronatanken i Silkeborg. Og hvis der er nogen i Silkeborg, kan I så ikke lige køre ned til coronatanken? Aner ikke, om det er rigtigt, det han sagde. Og lige, jeg vil lige sige, give ham en krammer, det må man ikke. Men kan I ikke bare lige sige hej for mig? Vi skal tilbage til Peter Nedergaard. Han mødte jeg på en Skanderborg Festival, og han skrev til mig, kan du ikke spille D.A.D., der møder Paul Dissing? Og selvfølgelig kan jeg det, den er god til dig, Peter. A mumbling good morning and raising my head. A breath kiss to my pillow bed. Takes one look at the day and turns and stays in bed. Open my eyes to the daylight. I turn around and I slip on right. Now my day is over and I slip my Floyd's boxer tight. Oh Lord, from the blessed night, from the pale lips and the youth who lay, I'm sleeping a day away. After dark is the game I play. I'm sleeping my day away. After dark is the game I play. The Corona concerts I'm doing. I'm sleeping my day away. Folk, der ikke kan høre mig på coronatanken i Silkeborg, jeg håber, I kunne mærke mig. Det er jo vigtigt for, at der kommer flere shows, hvis I vil have det til. Vi kører til den bitre ende, at I må jo meget gerne støtte mig på 27 29 17 56 MobilePay. 27 29 17 56. Og hvis I støtter mig, I kan støtte mig med hvad som helst, men hvis I støtter mig med 50'er og derover, så får man simpelthen det nye album, Kalles World Tour More is More. Man får det som MP3 download. Men nu er den kommet, det fysiske eksemplar. Kom i dag, mine damer og herrer. Her er den. Er den ikke flot at se? Det er altså en LP, som man kan åbne. Se her. Og så kan man gå hjælpe med at læse om min politik og min isme og det hele. Og se på coveret, er der en kæmpe stor, altså på bagcoveret er der en kæmpe stor abe.
Den er kommet, og det betyder i morgen, Danmark, er der release party her på kanalen kl. 20. Release party. Bliver masser af bajer. Der kommer en masse dansere. Jeg ved ikke, hvor jeg skal få fat i dem fra, men det gør der. Og der kommer konfettikanoner, og jeg ringer ud til alle mulige forskellige folk, og det er mig, der ringer til folk i morgen. I kan stadig ringe til mig. Og sådan. Det bliver så fantastisk. Release party i morgen. Samme tid, samme sted. Støtter I mig med penge over en 50'er derovre, så kommer I også ned i den store guldtam. Jeres navn bliver skrevet ned på en sted eller ryddet ned i guldtammen. Og ved det sidste show vil jeg jo så trække en vinder ud af guldtammen. Og den person vinder så et gratis show med Kalles World Tour, der nu har en værdi af 45.000 kroner. Den er kun steget 3.000 kroner fra i går til i dag, men alligevel 45.000 kroner for at have givet en lille donation og fået sit navn ned i en kæmpe stor guldtam. Come on! Det er sgu da det, det hele drejer sig om. Der er simpelthen en, der kimer mig ned. Lad os da lige høre, hvad han vil sige. Hej, Sam, med dig. Hej. Kan du høre mig? Hej. Ja, jeg kan høre det. Ja. Hej. Hej. Det er Kalle Mathisen fra Kalles store coronakoncert. Hvem taler jeg med? Du taler med Silas fra Tostrup. Hej, Silas fra Tostrup. Hej, eller ja. Ja, vi bor faktisk i Albertslund, men vi er... Ja, det er en lang historie, men ja. Hej. Hej, Kalle. Hej. I kommer fra Albertslund, men bor i Tostrup? Ja, det er for vores hus, det bliver renoveret her, og så bor vi hos min mor og morfar, som bor i Tostrup, så vi er herude. Ja, hvor fedt, mand. Ja. Og Silas, ser du showet lige nu, eller? Ja, det gør jeg faktisk, ja. Åh, vildt, ja, mand. Hej. Ja. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Nu er det utroligt forsinket, så det her ser du først om 3-4 minutter, jeg sidder og vinker til dig her. Ja. Men Silas, hvad for noget musik? Kan du godt lide, hvad lytter du til for noget musik? Altså... Jeg lytter mig faktisk meget til Beatles, jeg ved ikke, hvis det er sådan helt meget sådan, ja. Fedt, mand. Du har god musiksmag, altså. Ja, jeg er også stor fan af dig, sådan noget, så ja. Du er også stor fan af mig? Ja, meget, ja. Nu betvivler jeg så, at du har god smag. Jeg startede med at se dig her, og så tænkte jeg, hvad er det for noget, du ved? Ligesom lidt sådan, alt det der fis der, ikke? Hvad var din første tanke? Du tænkte, fis, ikke så meget Beatles? Ja. Nej, det er sådan lidt, ikke, men så tror jeg, du eller sådan alt det, eller sådan, det var sådan lidt, det tænker jeg, det er meget, eller sådan alt det der med, så tænker jeg, pivdyr og trum, eller ligesom alt det der, sådan, det er lidt mærkeligt, ikke, men det er meget. Men prøv lige at høre, hvis John Lennon havde været levende i dag, tror du så ikke også, han sad med nogle pivdyr? Jo, det kan godt være, det er simpelthen ikke, men det kan godt. Det tror jeg, det er det, der er fremtiden, ja. Silas. Silas, hvor er det fedt, at du ringer. Quizzen er desværre ikke kommet endnu, ellers så kunne du kan ringe igen lidt senere, så kan det være, du kan vinde noget også. Fordi quizzen kommer lidt senere, men det er super fedt, du ringer. Måske kan jeg nå noget Beatles i dag, ellers så kommer der helt sikkert Beatles i morgen. Jeg elsker Beatles. Har du en favorit Beatles-sang? Altså da sådan første start, den var meget sådan, altså sådan ligesom, men altså min yndlingssang, altså der er også meget sådan 667, altså går helt ind på det, der er også meget, men sådan start, altså... 667? Ja, måske, altså, der er også noget, altså 64, der er også nogle gode, altså for eksempel Please Please, eller den er sådan stille over, men den er også god, ikke? Ja, altså, der er meget mulige forskellige... Vi tager lige hurtigt en til dig her nu, fordi du er igennem. Jeg håber, du kan høre det her, jeg gør nu. Det kan godt være, du ikke helt kan høre det, men prøv lige at hoppe med på den her. Banke, banke på. Ja, hvem der? Eller hvem er det? Ja. Yes og Dorte. Yes og Dorte, hvem? Yes, Dorte. All my troubles seem so far away. Ja, den er dårlig, ikke? Men der fik du at blive lidt en smule Beatles der, ikke? Jeg kan faktisk ikke mere, men den tager vi. Silas, hvor super fedt, mand, og der er også folk i Tostrup, der følger med. Hey, quizzen, den kommer lige om lidt. Så ring ind igen, hvis du kan nå det, fordi jeg synes, du er en, der har fortjent at vinde noget. Du virker som en person, der skal vinde noget. Okay? Ja. Så ha' det rigtig godt, Silas. Moin. Ja, hej. Hey, hey. Det var simpelthen Silas, der ringede fra... Han kom fra Albertslund, men nu er han i Tostrup. Fedt, at han ringede op til. Vi skal have noget Beatles, selvfølgelig skal vi da det. Hvor fanden kom jeg fra? Release party og støt med penge. Så kommer der mere coronakoncert, hvis I vil have det. I går åbnede jeg... Og, nej. Det har jeg glemt helt at sige til god gamle Silas. Jeg burde ringe til ham. Kan jeg ringe til ham egentlig? Hængelig på. Fordi at den midterste sang i dag i showet, den skal I bestemme. Og I får lige valgmulighederne. Valgmulighederne er, om I vil høre Barbie Girl, der møder Tango Jalousi, eller vil I hellere høre Medina, der møder Din Nattergale, eller vil I hellere høre Dutter and the Dutters, der møder Suspekt. Det skal vi simpelthen have fundet ud af. Lad os da lige høre, om Silas måske har en mening om det. Åh, fuck, så er det telefonen, tror jeg. Efter
efter biptonen. Hej Silas, det er Kalle igen. Undskyld, jeg var for hurtigt til at lægge på. Du skulle lige have hjulpet mig med, hvad for en sang du helst ville høre. Om du ville høre Barbie, der møder Tango Jalousi, Barbie Girl, eller Medina, der møder De Nattergale, eller Dutter, der Dutters, der møder Suspekt. Hvis du hører det her, så send en sms. Vi er buddies. Moin! Nå, han kunne sgu ikke lige tage telefonen der. Det er også efter, man har snakket med mig, så skal man jo ud og vaske hænder og spritte sig af. Også selvom det var en telefonsamtale, der koger så meget ud af mig, som simpelthen bare skal vaskes af efter kort tid. I går åbnede jeg også op for, at vi skulle begynde at jamme lidt, og der gik ikke 30 sekunder, så havde Markus Larsen faktisk sendt mig en e-mail, hvor han linker op til en YouTube-kanal, han selv har, hvor han sidder og spiller klassisk, eller jo, klassisk guitar er det vel, sådan en akustisk guitar, Markus Larsen, og jeg lover, at jeg laver lidt link til det her nede under, når jeg er færdig, så I kan tjekke hans YouTube-kanal. Han spiller vanvittigt godt. Det er helt vildt smukt og fantastisk. Og så tænkte jeg, hvad med at tage en af hans guitar-riffs og så lave en sang ud af det. Og han har en super fed version af en sang, der hedder Mad World. Og den vil jeg nu spille. Jeg har samlet ham, så han er inde i min maskine. Vi bruger simpelthen Markus Larsen nu. Nu er det kræfter mig. Nu er det ikke kun mig mere. Nu er det en jam session, det her motherfuckers. Og det er altså Mad World. Jeg kan ikke huske, hvad komponisten hedder, men når I hører den, så kender I den sikkert. Og så tænkte jeg, at den skal selvfølgelig sættes sammen med dens diametrale modsætning. Mad World, den skal selvfølgelig sættes sammen med What a Wonderful World. Så her kommer Markus Larsen featuring on the guitar, og en lille smule Kalle Mathisen. Sky are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how
they're really saying, I love you. I hear babies cry. I watch them grow. They'll learn much more than I'll ever know. And I think to myself, what a wonderful world. I think to myself, what a wonderful world. Sådan der, mine damer og herrer. Give it up for Markus Larsen. Og som sagt skal jeg nok linke til hans side inde på nede under her, så I kan tjekke ham ud. Han spiller fantastisk fedt. Det er nogle vildt fede, moody arrangementer. Og se, hvad der sker, når man sender musik ind til Kalle. Så pludselig er det fucking en duo. Skål! Når jeg er ude at spille med det her show, er jeg næsten altid alene. Og jeg kalder jo det her show for et dramedy show, og det er ikke mig, der har fundet på det navn, det er en mand, der hedder Nis Gorte, en fantastisk sanger. Shout out til Nis Gorte. Og det hedder selvfølgelig et dramedy show, fordi det er masser af trommer, drums og comedy, dramedy. Og nu tænker I, det er fandme en hård overgang fra en super smuk guitarversion af Mad World, og så over i noget comedy. Ja, men det er et af hovedelementerne i dramedy, det er der nogle meget, meget hårde overgange konstant, simpelthen, hele tiden. Men det er altså, det hedder Dramedy Show, det her. Så nu er min plade jo kommet ud. Og jeg vil bare sige til alle, der har tænkt sig, alle anmelder på aviser og sådan noget, hvis I har tænkt jer at anmelde den her plade. Good luck. Fordi det er jo en spritny kunstart, Dramedy. Det er mig, der har fundet på kunstarten. Ikke navnet, men selve kunstarten. Så hvis anmelderne synes, det lyder kedeligt eller dårligt, så er det jo fordi, det er meningen, at det skal være kedeligt eller dårligt. Ellers vil jeg jo for helvede ikke gøre det. Det er mig, der bestemmer. Det er min kunstart. Come on. Sådan er det. Men I tænker jo selvfølgelig, er trommer sjove? Ja, det er de faktisk. Jeg synes måske faktisk, trommer det er lyden af sjovhed, af skørhed, af comedy. Lad mig bevise, hvad jeg mener. Lad mig vise, hvad jeg mener. Da jeg var lille, der havde jeg meget tidligt en trommelærer, der hed Eskil, og jeg var vild med Eskil. Han var super fed. Så jeg lærte jo at spille trommer hos ham, men jeg lærte aldrig nogensinde at læse noder af Eskil. Fordi da han fortalte mig, hey Kalle, man kan læse musik, så sagde jeg, læse musik, det lyder fandme kedeligt. Så venter jeg til musikken udkommer på film. Se, og så viser trommerne ligesom, at der kan man så vælge at grine, hvis man forstod joken og synes, at sådan noget er sjovt. Vi kan lige prøve med sådan lidt mere far-agtig humor. Jeg var så uheldig, at jeg havde indbrud her i huset for 3 måneder siden. Og jeg er ret sikker på, at tyven var en kvinde. Fordi det eneste tyven havde taget, det var opvasken. Se, så viser den igen lige, hvis man er mere til sådan noget far-humor, så var det der, man skulle grine, hvis man... Vi kan gå længere ud af en far-joke med lidt dyr. Lad os prøve det. Hvorfor vil kvinden i huset ikke have, at manden i huset lavede egen indgang til deres katte? Det var, fordi hun var bange for at få kattelem. er det for meget? Der er en, der ringer. Jeg tager lige telefonen her. Hallo, det er Kalle. Hej. Hej, hvem taler jeg med? Lola. Hej, Lola. Sagde du Lola? Ja. Hvor gammel er du, Lola? 8. 8. Og du er stadig oppe, og du er slet ikke i skolen for tiden, du er hjemme? Ja. Lola, hvor bor du henne, ved du det? Hillerød. Du bor i Hillerød? Ja. Lola, hvad for noget musik kan du godt lide? Hvad for noget musik lytter du til? Hvad kan du godt lide? Det er svært. Hvad siger du? Det er svært. Ja. Kan du godt lide Justin Bieber? Nej. Det var et godt svar. Kan du godt lide Rasmus Zebra? Nej. Også et godt svar. Kan du godt lide Pantera? Nej. Nej. Åh, det er svært at læse. Hvis jeg skulle spille noget musik til dig, hvad skulle jeg så spille for noget musik? Jeg spiller lige en hyldesang til dig. Du er 8 år, og du hedder Lola. Er det rigtigt forstået? Ja. Og du bor i Hillerød? Ja, og Lea, min søster, hun er 13 år, og hun gider ikke at sige noget.
Ja, men det kan jeg godt forstå, fordi det kan være lidt svært, ikke? Men Lola, fordi... Ja, jeg skulle lige sige noget, så prøv at høre, Lola, fordi at du turer at sige noget, ikke Lola? Så har du vundet sådan en Kalles World Tour plakat, sådan en kæmpestor en her. Så du skal bare lige, Lola, du skal bare lige sende din adresse, og det kan dine forældre sikkert hjælpe dig med, til kallesworldtour@yahoo.com. Så får du en plakat med posten, Lola. Okay, sig tak. Tak. Hvem var det, der sagde at sige tak? Det var min mor. Er din mor der også? Det er jo kraftigt med sådan en familiebegivenhed. Hvor er det optur? Må jeg ikke lige spørge hele familien, at det show her, er det ikke bedre end X-Factor? Det er så meget bedre end X-Factor. Tak! Det var det eneste, jeg havde brug for at høre. Der er en plakat på vej til Hillerød. Ha' det rigtig godt. Hej hej! Ej, men altså, come on, hvor er de søde. Altså, prøv at høre, jeg har det bedste publikum, og det snakkede vi også om i går. Og det spænder vidt fra små børn og helt op til pensionister. Måske er pensionisterne nok begyndt at stå af, efter jeg begyndte at spille Kim Larsen i 12 tonarter, men de kommer tilbage, kan jeg mærke alligevel også. Hvor kom vi fra? Vi kom fra nogle jokes. Gud hjælp, skal vi tage den igen? Ej, jeg bliver nødt til lige at gøre de her jokes færdige. Husk, hvis I ringer, jeg skal have hjælp til det der med de der midterste sange, hvad I helst vil høre. Ellers kan I skrive sms'er også. Skriv en sms'er, om I helst vil høre. Barbie, Tango, Medina, Nattergal eller Dodo and the Dodo Suspect. Hvad for en af de tre skal jeg spille i midten? Vi skal lige have en joke mere, eller er det totalt antiklimaks at fortælle en joke nu? Og hvad er klokken? Ja, vi tager sgu lige en mere. Fordi vi skal lige have lidt mere kantet humor også. Jeg vil gerne have den komiker, der kan med sådan nogle afbrydelser stadig holde fokus og fortælle sine fede jokes. Hvem kan? Genberg? Det tror jeg nok, han kan. Jeg var hjemme i min... Jeg kommer fra en lille bitte by, der hedder Rødding, nede i Sønderland. Og der var jeg hjemme og holdt jul her for en par jul siden. Hjemme i byen der, hos mine forældre. Og første juledag tog jeg ned på den lokale bodega, Napoleon Bodega, for lige at se, om jeg kunne møde nogle gamle venner og sådan noget, der var åbent der første juledag. Og jeg havde ikke været der i mere end 10 minutter, før der var en kvinde på over 70, der begyndte at lægge an på mig. Og efter kort tid måtte jeg bare sige, prøv, stop, det går ikke det her. Altså. Stop, du må finde en på din egen alder. Det kunne for eksempel være min far, du ved, din mand. Var den ikke værd at vente på? Det tror jeg sgu nok, den var. Husk, hvis I vil have flere jokes. Hey, har I nogle jokes, så ring til mig. Eller skriv til mig, så kan I få dem læst op i morgen til release party. Og vil I have mere coronakoncert, så støt mig med penge på 27-29-17-56. 27-29-17-56 er det en 50'er. Og derover så får I det nye album, Kalles World Tour More is More, som download, motherfuckers. Nu skal jeg faktisk bruge telefonen, fordi apropos release party i morgen og album, så vil jeg lige ringe nu selv. Det er sjældent, jeg gør det, men nu gør jeg det, gudhjælpemig. Her skal vi lige finde ud. Bum, bum. Sådan der, og sådan der. Skal vi lige ringe her. Her se, om der er hul igennem. Åh, han er fri. Fedt, man. Yes, it is. Ja, det er Rolfan. Er det Rolfan? Ja, det er Rolfer. Hej Rolf, det er Kalle Mathisen fra Kalles Corona-koncert. Alright, the K-man, yes. The K-man. Du har sådan nogle one-liners til os alle sammen. Det er på toppen. Rolfan, jeg ringer til dig. Yes. Tak fordi jeg måtte ringe til dig. Fordi du er en af de heldige, skråstreg uheldige, der har fået det nye album som MP3 download. Er det ikke rigtigt, Rolf? Ja, det er fuldstændig rigtigt. Og Rolf, jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre, hvad du synes om albummet. Men inden vi går ind omkring det, så kunne jeg godt tænke mig at høre. Rolf, spiller du selv musik? Altså, ikke lige for tiden. Nej. Brækket håndled, hvilket er rigtig meget nederen, når man er guitarist. men ellers så, ja, jeg på en god dag kan jeg spille guitar, yes. Må jeg spørge, hvordan brækkede du håndledet? Jamen, jeg fik den gode idé at løbe ned ad en mudret bakke i regnvejr. Og så faldt jeg og tog fra. Med venstre hånden. Au. Ja, sådan er det ikke. Og den er altså brækket? Den er så brækket, så jeg har en metalplade i armen nu, og jeg har, du ved, sådan 20% bevægelighed. Men nok om mig. Men det var bare lige for at få lidt kontekst. Og hvis du skulle nævne, det her det kan godt være lidt svært, men prøv at se, om du kan nævne måske de to, tre... Hallo, kan du høre mig? Ja, det kan jeg. Hvis du skulle nævne de tre fedeste musikoplevelser, du nogensinde har haft, kan du gøre det? Ja. Ja, ja det kan jeg godt.
Altså, for det første, da jeg selv spillede for et publikum i Vordingborg her, da vi havde flagdag. Yes, vi er jo kongebyen. Så har jeg set, Mezzo Forte, rimelig hæftig bassist der. Motherfucker! Og så vil jeg sige, alle de gange, jeg har set Tower of Power. Ja, så du kan godt lide noget monstervild funk, altså. Yep. Ja, du er til funken. Okay, det er bare lige for at få noget kontekst, fordi hvis du nu hader albummet, så er det fedt at vide, at folk, der er vilde med Mezzo Forte, hader min musik, for eksempel, ikke? Og sådan kan det godt være. Eller hvis du godt kan lide det, så ved man også måske, så kan man ligesom sætte det i en kontekst. Okay, så Rolf, hvad synes du, hvad er din sådan, første gang, du havde hørt pladen, hvad tænkte du? Jamen, altså, det jeg tænkte var, at det her album, det har en masse toner. Ja. Og en masse instrumenter. Ja. Og så har det faktisk en masse funk. Ja. Så jeg var jo rimelig meget på, faktisk lige fra start. Altså, første nummer åbner op med en funkatade, vil jeg sige. så der må jeg sige, der var jeg på. Men det, der gjorde mig mindre på, ja, det var, efter jeg havde hørt første nummer, ja, så fandt jeg ud af, jeg har så ikke nogen fri vilje. Nej, nej, det har du ikke. Det er sådan lidt, nej, det var jo så lidt. Og der kan man jo sige, at pladen besvarer nogle af de store filosofiske spørgsmål, og du har jo ikke nogen fri vilje, for jeg har skubbet pladen ned i halsen på dig. Du har ikke haft mulighed. Det er mig, der skrev til dig for at høre, om du ikke lige vil sige et par ord om. Du har ikke haft nogen som helst for på frivillige her. Du er simpelthen blevet skubbet ind i en vivlevind, der hedder Callum Thiessen. Så der kan du bare se. Synd for dig. Det var meget åbenbarende sådan, og tænke, at når nu sætter jeg det her album på, fordi nu vil jeg lytte på det, og så det første, jeg får at vide, det er, hey, jeg har bestemt, at du sætter det på. Ja, men den kan du så tænke lidt over, Rolf. Jo, tak. Jo, tak. Rolf, har du et favoritnummer, og det nummer, der fungerer værst på pladen? Kan du sige det? Ja, men, altså, med hensyn til et favoritnummer, så vakler jeg lidt. Ja. Altså, jeg vil sige, det værste ved Hitler var Hitlers mor og far, ja, er rigtig, rigtig lækkert. Fedt. Lyrisk, og så vil jeg sige, 90% of everything is shit. Not back, he is quality. der sker noget i det nummer. Ja. Og især udgangen af nummeret, det interesserer mig. Jeg har prøvet at spille det baglæns og sådan noget, og jeg fatter det stadig ikke. og så, altså, hvis jeg skulle nævne et rigtig dårligt nummer, ja, så, altså, jeg har bare sådan en stifinder på min computer, ikke? Jo. Og der vil jeg sige, den sidste fil, det er moreismorecover.com. JPG. Det lyder bare virkelig, virkelig dårligt. Ja, fordi det er coveret til pladen, og det kan jeg godt se, hvis du prøver at få den ind i en afspiller, det må lyde mærkeligt. Jeg synes, det er en fantastisk skive, og den griner at høre, og den kommer jeg til at høre rigtig, rigtig mange gange. Jamen, hold for helvede, var du sød. Altså, det har jeg ikke bedt dig om at sige, men alligevel har jeg lidt bedt dig om at sige det, fordi jeg har proppet den i halsen på dig, og du har ingen fri vilje, Rolf. Nej, Rolf, du er inviteret til release party i morgen. Jeg kan ikke rigtig give dig nogle bajer, men hvis at coronafesten stopper, så er der også en release party på Studenterhuset en eller anden dato, jeg ikke lige kan huske lige nu. Og der er du i hvert fald også inviteret. Der er der fri bar til sådan en som dig, hvis coronafesten lukker. Ja, men det er top dollar, det der. Ja. Altså, Rolf han møder op. Hvad, vi skal jamme lidt, hvis du kan spille guitar? Undskyld. Ja, altså om et år, altså hvis release-partiet er om et år, så vil jeg jamme. Men altså, jeg gør, hvad jeg kan for at dukke op, fordi jeg synes, det du laver, det er det fedeste. Nej, bare du er sød, mand. Men kunne vi ikke jamme, selvom du har metal i armen, kunne du ikke banke den der metalplade ind mod nogle bækner og lave noget freeform jazz? Det kan du eddermame, tror jeg kan, og jeg kan faktisk også, har jeg fundet ud af at spille melodika. Så hey, altså, vi giver den bare gas, jeg er på. Super fedt. Rolf, hvis du skulle vælge det midterste nummer, jeg skal spille lige om lidt, hvad vil du helst høre? Vil du helst høre Barbie, der møder Tango Jalousi, Barbie Girl, undskyld, der møder Tango Jalousi, eller vil du hellere høre Medina, der møder De Nattergale, eller vil du hellere høre Dodo and the Dodos, der møder Suspekt? Altså, jeg ville jo allerhelst have hørt soundtracket fra Frøken Letouche møder Dubstep, men jeg tager den midterste. Frøken Letouche, der møder Dubstep, sagde du det? Ja. Den tjekker jeg op på til i morgen. Jeg aner ikke, hvad Frøken Letouche er, så det skal jeg lige tjekke op på. Ja, en gammel film med Gita Nørby. Du sætter hatten på skrå. Jeg sætter min hat, som jeg vil. Nej. Ja, nej. Nej, lille frøken himmelblå. Ja, lige der. Sæt din døde hat på skrå. Så er vi der.
Ah, hvor pissegod idé, som dubstep. Ja. Yeah. Den kommer i morgen til release-partiet. Rolf, tusind tak, fordi du lever med på den her, og du fik det tvunget ned i halsen. Nu er du fri. Nu har du lidt fri vilje. Kan du have det godt? Hej, hej. Ja, hej. Hey. Det var Rolferen. Tusind tak, fordi han gad at være med. Det var skidesødt. Åh, der er en, der ringer her. Jeg skal lige. Hallo? Hvem taler jeg med? Ja, jeg har Kalle igen. Det er mig igen. Hey, du kom igennem, fordi jeg glemte at spørge dig. Ja, jeg kom igen. Ja, ja. Hvad for en skal jeg spille, synes du? Barbie, der møder, Barbie Girl, der møder Tango Jalousi, eller Medina, der møder Din Erter Gale, eller Dodo and the Dodos, der møder Suspekt? Altså, sådan for at være måske helt sådan, så synes jeg faktisk, den første Barbie, der møder Tango Jalousi, det kunne jeg godt tænke mig, fordi at, ja, det tror jeg vil være sjovt, ja. Fedt, mand. Den får du, ja. Silas, og i morgen, yes, der lover jeg, der kommer noget Beatles til dig. Ja, tak, og så vil jeg bare lige, jeg går selv i Tivoli Garden, så jeg vil bare lige sige, Tango Jalousi, den har vi også spillet, så... Så kunne høre, altså det synes jeg, det kunne være sjovt. Har du spillet i Tivoli Garden? Eller, ja, jeg spiller i Tivoli Garden lige nu. Hvad spiller du for et instrument? Ja, jeg spiller eller slagtøj. Nå, altså, fedt! I musikkorpset, ja. Så du har styr, ja, på, du har styr på din flames, altså sådan noget her. Sådan noget har du styr, ja, på, Silas? Hallo? Det kører fint, ja. Hallo? Ja. Er du der? Jesus, hvad skete der nu? Er det noget FaceTime nu? Hallo? Kan du høre mig? Hallo? Jeg kan godt høre dig. Hallo? Det er totalt kaos, det her. Silas, prøv at høre, vi skal da jamme en dag, hvor vi lige spiller noget, yeah, march, yeah, sammen. Hey, yeah, hvis du kan, Silas, så optag, hvor du spiller noget lille tromme, så kan jeg bruge det i morgens show. Ja, yeah, okay. Hvis du kan, yeah, hvis du har mulighed for det. Det er bare en idé. Ha' det godt, Silas. Moin! Ja, yeah, det er godt. Jeg har kaldet. Hold kæft, der er gang i den i dag, mand. Jesus Christ. Det er den ene efter den anden, der ringer ind. Og det er fantastisk. Come on, jeg er her for jer, så vi skal jo bare hænge ud og hygge os. Nu har jeg simpelthen fået en stemme på Medina, der møder Din Erter Gale, og på Barbie Girl, der møder Tango Jalousi. Så jeg bliver nødt til at have en tiebreaker. Så den næste, er der en, der har simpelthen... Ja, der er simpelthen en øverst her, der har sagt... Ej, for helvede, der er en, der har... Åh, Jesus, der er en, der har stemt på begge. Og der er en mail på Tango Jalousi, og der er... Eller mail, sms, og der er en sms på Medina. Så jeg bliver nødt til lige at have en... mere for at kunne afgøre, hvad det er, vi skal spille. Den ligger altså at køre imellem Barbie, der møder Tango Jalousi, eller Medina, der møder Din Erter Gale. Så den næste, der sender en sms, afgør simpelthen det. Nu skal vi... der er en, som jeg ikke kender navnet på, som har skrevet til mig... Nej, undskyld, vi skal have quizzen nu. Her kommer quizzen. Sorry. Lidt kaotisk, men det er sådan er det i dag. Til gengæld er det også utroligt utejt. Se, sådan der, ikke? Sådan skal et beat lægges, når det er coronatid. Nu spiller jeg... Quizzen i dag er utrolig nem, synes jeg selv. Jeg spiller beat lige om lidt, og så pludselig spiller jeg et trommefæld. Et meget legendarisk trommefæld. Fra hvilken sang finder man det trommefæld? Din Erter Gale har lige vundet. Simpelthen. Men nu kommer quizzen, mine damer her, der kan I ringe ind igen. Så altså, nu spiller jeg en rytme lige om lidt. Så spiller jeg et trommefæld. Fra hvilken legendarisk sang er det trommefæld? Rytmen er ikke fra den samme sang, så det snyder lidt. Men prøv at høre. Der var trommefældet. Tag det igen. 3. Ja, for hvilken legendarisk sang er det trommefæld? Ring på 27 29 17 56. 27 29 17 56. Den første, der kommer igennem, hvis han kan svare, vinder simpelthen. Oh, her er der allerede en, der ringer. Jeg håber fandme, at forsinkelsen... Ja, den er ikke... Oh, hvad skete der nu? Hæng lige på. Sådan der. Hallo? Jeg skal lige... der er alligevel også rimelig meget telefonkast. Til voicemail. Desværre, telefonen svarer. Jeg ved ikke helt, hvad der skete. Nej, men den næste, der ringer, kan simpelthen vinde quizzen. Hvad for en sang med det der legendariske trommefæld? Og Medina, der møder Din Erter Gale, har vundet afstemningen. Hallo? Hej. Hej. Hvem taler jeg med? Hej. Hallo? Rasmus. Hej, Rasmus. Har vi snakket, hej, sammen før? Nej, det har vi ikke. Optur. Rasmus, hvor ringer du fra? Jeg ringer også fra Silkeborg. Jesus Christ. Ja, ja. Kender du coronatanken? Ja, ja. Så du kender ham der, gutten der, som er på arbejde nu? Ja, ja. Han er ked af, at han ikke kan være her lige nu. Jamen, det kan jeg godt forstå. Han går glip. Prøv lige at se, hvad han går glip af, altså. Jamen, det er det, ikke? Synes du ikke, det har været et vildt show indtil nu?
Jo, det er fantastisk. Ja, det synes jeg også. Vi sidder her på gutter og drikker bajer. Skål! Skål, for helvede. Drikker I Tuborg Classic? Harbo Pilsner. Fandme heller, desværre. Det fandme heller ikke dårligt, der. Fik du set op til quizzen? Hey, grinte du af de der vitser, jeg fortalte? Var de sjove? Grinte du af nogle af dem? Ja, det gør jeg. Jeg kan ikke lige huske mine, men jeg nej. Gøre. Har du en vits, du kan fortælle mig? En vits, jeg kan fortælle dig? Ja. Den er sgu svær. Ja, den er svær. Og på sådan on the spot, det havde du ikke regnet med, jo. Hvis du kommer i tanke om en vits, Rasmus, så kan, så kan du sende den til mig. Så læser jeg den op i morgen. Fantastisk, skal nok gøre. Jeg skal ikke presse dig i hvert fald. Okay, tilbage til quizzen. Hvad var det for en sang, hvor det trommefil kommer fra? Det må da være Air Tonight af Phil Collins, ikke? Jo, og siger du Air Tonight, eller siger du noget andet? In the Air Tonight. Ja, det er fuldstændig rigtigt, Rasmus. Rasmus, du har vundet det nye album her. Og det er jo simpelthen nu lidt fysisk. Har du en vinylplade afspiller? Nej. Jo, måske. Måske. Okay. Men du sælger i hvert fald en... men hvis du ikke har, så får du den som MP3. Tænkte jeg. Men det kan du lige finde ud af, og så når du skriver en mail til Kalles World Tour med din adresse, så fortæller du lige, om du har en vinylafspiller, og så får du i hvert fald en plakat tilsendt, og måske også albummet, hvis du kan finde en vinylafspiller, Rasmus. Fantastisk. Hvis jeg spørger dig om det næste, så ved jeg, hvad du svarer. Hvis jeg spørger dig om, hvad for noget musik kunne du godt tænke dig at høre, så ved jeg, at du svarer Shubidua. Er det rigtigt? Arctic Monkeys. Ja, ikke kraft, men du snød mig der. Så du er ikke vild med Shubidua? Jo, det er. Det kan man sgu ikke komme ud om. Og I mener det, når I siger det, eller hvad? Jeg kan ikke mærke, om I er sarkastisk. I er så jyske... fanden hedder sådan noget? Forsagthed? Nej, det er det jo ikke. Du er ikke forsagt, men jeg er sådan jyske mystik. Du er meget mystisk. Der kan jeg ikke mærke, om I mener, I er vilde med Shubidua. Jamen, det er jo sådan noget... Vi er alle sammen lidt anonyme drinker. Så jeg tror, det. Try to make me go to rehab, but I won't go, no. Hørte du... Har du nogensinde set København? Hørte du den i går sammen med... Try to go to rehab? Nej. Jo, det tror jeg, ja. Ja. Jo. Men du er pissefuld, så du kan ikke huske det. Ja, præcis. Rasmus, super fedt, du ringede. Du vandt, Gud. Du er en vinder. Du er en ægte vinder, Rasmus. Kan du mærke fantastisk. Det? Fantastisk. Ja. Husk at sende en mail. Og tillykke med det. Moin. Tusind tak. Ja, moin, du. Ja, moin. Fucking hell, man. Hold kæft, hvor det kører. Kan I mærke det? Det tror jeg nok, I kan. Jeg tror, at dagens show blev langt, fordi det hele stikker fuldstændig af. Hvor kom jeg fra? Det kan jeg ikke huske. Jo! For helvede, vinderen! Medina, der møder din nattergal. Jeg spillede. Vi skal gå hjælpe med hen til Skanderborg Festivalen for tredje gang i dag, tror jeg. Og du tænker, har du spillet andre steder end Skanderborg Festivalen? Ja, det har jeg. Men den her næste sang blev altså også lavet på en Skanderborg Festival. Jeg spillede på et tidspunkt, så råbte jeg, hvad vil I høre ud til et publikum? Rimelig stort publikum, synes jeg egentlig. Og der var en lille pige, der råbte, spil noget med Medina. Og så sagde jeg, okay, men hvem er Medinas diametrale modsætning? Og så var den halvfuld jyde, der råbte, din nattergal. Og så spillede jeg en sang, der kom til at hedde Med din nattergal. Og den går sin sejrsgang over alt, hvor den kommer hen til. I kan også, når I er færdige her, simpelthen bare skrive Med din nattergal. Så kommer der en video op med sangen, hvis I vil høre den med endnu bedre lyd. End der er her lige nu, og der er fucking god lyd, så det bliver helt vanvittigt god lyd. Her kommer Midt i nattergal. There is Bacardi breezer in the turn, and now the fest can soon begin. Put some Bacardi breezer in your car, when it's drunk and fill it up. She can hop, she can run, she's very, very fun. Clask her law, clask her Louis Vuitton stole. She can hop, she can run, she's very fun. Glim, Christopher, Christopher, Christopher. For nu du inde i Medina. Nu du inde i Medina. And 2 and 8. Medina needs a nice knæt. Og du har ikke noget tøj på. Giv dig til mig. Okay. Nu står du midt på hendes vej. Danmark, syg med! She can hop, she can run, she's very, very fun. Klask her lår, klask her Louis Vuitton stole. She can hop, she can run, she's very fun. Glem the trouble. And the boom.
Medina der til lille, Medina der til lille, lud og dans. Klap for helvede. Hvis man kan lide sådan noget, hvis man ikke kan lide sådan noget, så skal man ikke klappe. I skal huske, i dag kan man også godt få ekstra nummer. Jeg er faktisk ikke helt sikker på, hvad ekstra nummeret bliver. Men det kræver jo, at der kommer 3 20'ere. Altså 3 der forskellige, der giver mig mindst en 20'er, efter jeg er gået fra sættet her. Og jeg, altså, prøv at høre, I behøves overhovedet ikke. Så, altså, men det er ligesom den der med at have den der fise til en koncert, når nogen står og råber, ekstra nummer. Så for at jeg ligesom kan mærke, om der er nogen, der vil have det, så bliver jeg altså nødt til på mobile pain at give mig 3 gange en 20'er, når jeg er gået fra scenen, hvis vi har ekstra nummer. Okay? Ekstra nummer er, vil nok blive en overraskelse. Den skal jeg lige tænke lidt over. Nu er vi kommet til en mand, som jeg ikke ved, hvad hedder. Men som har sendt mig nogle sms'er. 2 gange har han skrevet, kunne du ikke spille Great Balls of Fire af Jerry Lewis? Er det ikke ham, der har skrevet den? Der møder Toto. Og der må jeg bare sige, jo for helvede, og undskyld, jeg spiller den så først nu, for den skulle være spillet meget tidligere. Det er nemlig en fantastisk god idé, hvem du end er. Og der vil jeg bare sige, den her sang går ud igen tilbage til, det her igen callback, come on, det show her, det holder. Fantastisk, for nu skal vi tilbage til min trommelærer, som jeg snakkede om for en halv time siden. Eskil, ser du med, Eskil? Da du underviste mig i Rødding, Eskil, der havde du nok ikke regnet med, at det endte med det lort her. En halv kvapset sønderjyde, der sidder og høvler løs, samtidig med han råger og skriger. Nej, der havde du nok, du havde større tanker for, men du var en pissegod lærer, Eskil. Det var dig, der startede hele lortet, hvis du ser med. Det skal du vide. Tusind tak, Eskil. Og Eskil, han lærte mig, tidligt vil jeg sige, at spille Rosanna af Toto. Og det er en super fed rytme, så nu skal I høre Rosanna, der møder Great Balls of Fire. Og den går så ud til Eskil og til ham der, som har, eller hende der, som gerne vil høre den. 2 gange skål. Husk, hvis I vil have mere, Kalles coronakoncert. Altså, der er release party i morgen, så den er sikker. Men hvis I også vil have det på lørdag og på søndag, så kræver det nok en donation på 27 29 17 56. Alle penge går selvfølgelig ubeskåret til nye trommestikker, til flere classic. Og bare få hele showet til at køre på den måde, det kører lige nu. Så her kommer Toto, der møder Great Balls of Fire. Jeg vil synge den igennem en gang, og så vil jeg spille den legendariske Rosanna-rytme bagefter som en hyldest til min trommelærer. Og bare fordi den er super fucking fed at spille, rytmen. Men jeg kan ikke synge samtidig med, at jeg spiller rytmen. Det lærte Eskil mig ikke. Nej, det er ikke din skyld, Eskil. Det er min egen skyld. Men så derfor looper jeg min stemme. Det betyder, at jeg simpelthen optager den i første take. Og så kan I, ja, tjekke det ud. You shake my nerves and you rattle my brain. Too much love drives a man insane. You broke my will, oh what a thrill. Goodness gracious, great balls of fire. Goodness gracious, great balls of fire. Now I'm sitting here alone and I'm wondering why. Rosanna, Rosanna, I never thought that a girl like you would really take my balls. Not quite a year since you ran away. Rosanna, yeah, you took my balls with you. Now she's gone, and I have to say. Meet you all the way if you bring my balls. Meet you all the way, Rosanna, yeah. Meet you all the way if you bring my balls. Rosanna! Hey, Kalle Pucaro, take it away. You shake my nerves and you rattle my brain. Too much love drives a man insane. You broke my will, oh what a thrill. Goodness gracious, great balls of fire. Goodness gracious, great balls of fire. Now I'm sitting here alone and I'm wondering why. Rosanna, Rosanna, I never
quite a year since you ran away. Rosanna, yeah, you took my balls with you. Now she's gone and I have to say. Meet you all the way. Come on! For helvede, altså. Er det ikke rigtigt? Ham, der har sendt det en god motherfucking idé. Mine damer og herrer, jeg tror faktisk, hvis der er et show på lørdag, vil vi måske på lørdag, vi, nok mest mig, vil lave en Melodi Grand Prix, hvor jeg vil spille alle de requests, jeg har haft indtil nu, og så kan I stemme på den, der vinder, den, der er fedest, og den, der vinder, vinder et eller andet. Ja, kunne det være sjovt med Melodi Grand Prix på lørdag? Ja, måske kunne det. Men så er det nok noget med nogle penge på 27, 29, 17, 56, mobile pay. For at det kan lade sig gøre, det er lige en kæmpe produktion, der skal i gang. Da Melodi Grand Prix var i Danmark, der kostede det 6 milliarder eller sådan noget. Så der er et stykke op. Nu spiller jeg den sidste sang, det er også den sidste sang på. Det er album, der kom i dag, mine damer og herrer. Kalles World Tour Mors Mors, som Rolf Hansen i hvert fald klærer for at være funky, om ikke andet. Ej, Rolf Hansen sagde mange, mange søde ting, så det var ikke det eneste, han sagde. Men hvis Rolf Hansen kan lide det, så og han kan lide med Metsoforte, come on, så har det måske også noget for dig. Og hvis du giver en 50'er, eller derover, så får du den tilsendt som MP3 e-mail. Simpelthen. Så her kommer det sidste nummer, det er en sang, der hedder Goodbye, så det er jo oplagt. Goodbye Danmark. Og hvis vi har ekstra nummer, kan I godt få, men så er der altså 23 efter, mindst 23 efter jeg er gået af scenen, og hvis ikke, så forstår jeg 100, altså, der sker så mange andre ting. Hvad sker der? Netflix sker der, ikke også? Så, for satan. Hallo? Hvem er det? Hallo? Ja, hvem taler jeg med? Ja, du taler med Solvej. Hej Solvej! Hej! Er du min datter? Ja, præcis. Det er mig. Hvor sidder du hen, Solvej? Hvor er du hen? Ja, jeg sidder i Tune. Ja. Altså, du sidder sidder du ovenpå? Altså, jeg sidder nede i kælderen, så sidder du oppe i køkkenet? Ja, det gør jeg nemlig. Optur, Solvej! Hej! Hej! Hvordan går det? Kan du lige showet? Ser du det? Eller ja, ser du, det er eller? Mega fedt. Vi hygger igennem heroppe. Men jeg vil spørge, om du ikke godt vil spille 8 fede trommefils? 8 fede trommefils? Ja. Jo, selvfølgelig, Solvej. Come on, du er min datter. Jeg vil gøre alt for dig. Tak, du altså, 8 forskellige, 8 forskellige trommefils, eller hvad? Ja. 8 forskellige. Ja, det får du her. Jeg skal simpelthen lige... Ja, altså 8. Jo, kom her. Det går ud til dig, Solvej. I love you, Solvej. Vi ses. Ja, jeg skal stadig. Moin, hej. Moin. Det var simpelthen min datter, og det er sådan, vi kommunikerer her i huset. Vi kommunikerer via sms'er. Hun ser mig aldrig. Jeg sidder hernede og gøjler hele tiden, og det er derfor, hvis Solvej skal have en ordentlig opvækst, altså en far i hendes liv, så bliver jeg nok nødt til hurtigt at få kastet nogle penge hen, så vi kan få en Kalle Mathisen stand-in på plads her til i næste uge. 8 fede trommefils. Altså, den er også lidt svær, men lad mig starte med det trommefils, som jeg lærte Solvej i forgårs, tror jeg det var. Det lyder sådan her. 3, 4. Det er sgu meget fedt, er det, ikke? Ja. Skal vi tage det igen? Nej, vi tager bare en par gang. Så et andet fedt trommefil, det er et lidt svært. Det lyder sådan her. 3, 4. Jeg ramte ikke helt den der tam-tam. Et andet trommefil, som jeg faktisk spillede lidt tidligere i dag, det er en 6-2 ting, der lyder sådan her. 3, 4. Heller ikke dårligt. Hvad med den her? Det er en svær 32-dels ting. Er vi kommet til nummer 3 eller 4? Jeg tror, det er 4 nu. 3, 4. Heller ikke. Skal vi tage nogle lidt nemmere nogen, så er der jo en klassisk Two Princes, der lyder sådan her. 3, 4. Oh, fuck. Hej. Den kan jeg ikke helt huske. Hey, så er der den legendariske Nirvana. 3, 4. Og hvad, det var nummer 7 eller sådan noget, var det ikke? Skal vi tage den sidste en? Mit signature fæld. Se, en arm, så kan jeg drikke bajer med den anden. Tjek det her ud. 3, 4. Og hvis der er børn, der ser med, så er det selvfølgelig noget appelsinjuice, man kan sidde og drikke der. Og den kan faktisk gå hurtigere. Fucking hell!
Nu er det hele stukket fuldstændig af. Og jeg skal op til Solvej, så derfor bliver ekstra nummer sådan noget andet end det, jeg havde regnet med. Det bliver kraftummer Johnny Cash, der møder Justin Bieber, motherfuckers! Igen, ekstra nummer, så efter den her sang går jeg ud, og så kan I jo vælge, om I har ekstra nummer. Her kommer Justin Bieber, der møder Johnny Cash, motherfuckers! The ring of fire, the ring of fire, the ring of fire, the ring of fire. I fell into a burning ring of fire. It went down, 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 and the rings got higher. And it burns, burns, burns. My Justin Bieber tattoo, my Justin Bieber tattoo. Hey, hey. Tak for i dag, Danmark. I har været et fantastisk publikum. Vi ses til release party i morgen! Moin. Do you feel awkward and no one wants to talk to you? Then Kelly's words with something for you. Do you try to solve all your problems with Kung Fu? Then Kelly's words with totally overdue. And you ask yourself, what is Kelly's world tour? It's the ultimate cure. And our motto is, if you can't be anything, just love something or somebody. If you can't be anything, just love something or somebody. Man, it's what you get enough. When you start to get more love. When it's what you get enough. When you start to get more love. Faster. More love. Faster. More love. Peace. Then go to Silas. Det er Ringo Starr. Han har altid den her kørende. Det her, det er jo lyden af min nye plade. Ekstra nummer. Hvad fanden skal jeg spille? Er der nogen, der har en god idé? Er der noget, I gerne vil høre? Der er lige lidt... måske skulle jeg spille noget Beatles til min ven der, Silas. Det fik han jo aldrig. Ja, det bliver sgu noget Beatles, tror jeg. Hvis Silas stadig er med, så... Jesus. Ja, den skal jeg lige finde til gengæld. Ja, det er fandme ikke den. Ja, det er fandme ikke det. Hæng lige på. Ja, der. Ja. Ja, her kommer noget Beatles til Silas. Jeg hørte et interview med... på YouTube, den samme kanal, som I kigger på lige nu. Prøv lige at høre, må jeg ikke lige stoppe lige. I er det fedeste fucking publikum, Danmark. Hvor er I super fede. Jeg startede med det her for 8 dage siden, og sådan noget. I har simpelthen været så opbakkende, og så pisse fucking fede. Jeg laver bare noget, jeg selv synes er pisse sjovt, og gøjler rundt på trommerne, og fyrer noget af, og spiller noget musik, jeg godt kan lide. Og prøv at høre, det er bare good vibes, og jeg håber, at I kan bruge det til noget. Det virker som om, at I kan, for det er, folk er bare pisse fucking søde. Tusind tak, Danmark. Nå, Silas. Jeg så et interview med John Lennon på YouTube for nogle måneder siden. Og der udtaler John Lennon sig faktisk, at da de spillede meget i Hamburg med Pete Best på trommer, tror jeg faktisk det var, der spillede de jo sådan noget med 8 sæt om dagen Beatles, har jeg hørt, i en eller anden klub i Hamburg. Der overvejede de faktisk at blive i Tyskland som band, og blev tysk band, og synge på tysk, fordi de var så vilde med det tyske sprog. Og de overvejede faktisk også at få en swing jazz trommeslager med, fordi de gerne ville sådan have sådan mere sådan big band-agtig lyd. Det gjorde de ikke, and the rest is history. Men hvad ville være sket, hvis Beatles var blevet i Tyskland, hvis John Lennon især, for det var faktisk mest ham, var blevet i Tyskland, og de havde fået en swing jazz trommeslager med? Silas, så var det her sket. We'll be right back.
Schüttel alles Kind jetzt. Schüttel alles Kind. Twist und schrie. Twist und schrie. Komm schon, komm schon, komm schon. Komm schon, Kind. Komm schon, Kind. Wir können es schaffen. Können es schaffen. Wir können es schaffen, Honig. Können es schaffen. Du bist so hübsch. Du bist so hübsch. Du hast mich zum Laufen gebracht. Zum Laufen gebracht. Ich wusste, dass du es tun würde. Ich wollte dich nicht verletzen. Es tut mir leid, dass ich dich zum Weinen gebracht habe. Ich wollte dich nicht verletzen. Ich bin nur ein eifersüchtiger Kerl. Ein eifersüchtiger Kerl, ja. Ich bin nur ein eifersüchtiger Kerl. Du bist er, wie ich bin er. Und wir sind euch. Und wir sind alle zusammen. Seht, wie sie von Schweine laufen. Seht, wie sie fliegen. Ich weine. Middle one conflict. Wartet auf das Out to come. Unternehmen Dienstag. Mann, du bist ein böser Junge. Du hast mein Gesicht lang gewachsen lassen. Ich bin der Seimann. Sind die Eimänner. Ich bin das Walross. Kuckuck. Lass mich dich nach unten nehmen, weil ich gehe zu den Erdbeerwäldern. Nichts ist wahr. Und es gibt nichts, man kann gehängt werden durch. Publikum, pas på jer selv derude. Det går snart over. Det tror jeg Kalle Mathisen i hvert fald, hvis I kan bruge det til noget. Ha' det godt. Vi ses til release party i morgen. Moin.